i diktaturets bogstaveligste forstand. Jeg tror, kuppet bekommer USA vel. Det tror jeg. USA, imperialismen, er i krise. De tider er forbi, hvor USA kan diktere alt og alle. Det har de seneste års udvikling i Latinamerika vist. Men når et imperium som det amerikanske er ved at krakelere, så bliver det farligt. Og der er derfor ingen tvivl om, at yankierne op nordpå ser med velvillige øjne på kuppet. Dagen før kuppet sendte USA's ambassadør i Lima, Lisa Kenna, et fordømmende tweet ud mod Castillo. Og dagen efter kuppet anerkendte USA's regering straks den nye såkaldte regering. Så oligarkiet har slået til igen. Og det vi ser i Peru lige nu, kan faktisk sammenlignes med forholdene i 90'erne under Fujimoris diktaturregime. Militarisering af landet igen. Krænkelse af menneskerettigheder igen. Drab af demonstranter igen. Forfølgelse af oprindelige folk igen. Og af faglige ledere, og af journalister, og af studerende, og af klimaaktivister. Kriminalisering af sociale protester og sociale bevægelser. Den nye præsident Dina Boluarte har opfordret til våbenhvile og ro, men regerer sandelig med jernhånd. Som svar på det statsterroristiske klima har en gruppe på 46 advokater anmeldt Boluarte til den internationale straffedomstol for mordet på over 60 demonstranter, siden hun overtog præsidentposten den 7. december 2022. Vi må støtte den folkelige bevægelse i Peru. Vi må kræve undtagelsestilstanden ophævet. Vi må støtte enhver protest. Vi må støtte advokaternes klage til den internationale straffedomstol. Og fra Danmark udtrykker vi i dag vores solidaritet i kampen for et inkluderende og socialt retfærdigt demokrati i Peru. Det er folket og demokratiet mod oligarkiet og diktaturet. Tak for ordet. Tak for det. Mit navn er Flavia. Jeg er født og opvokset i Peru, og jeg er Quechua. Quechua er et navn på et oprindeligt folk, et af det oprindelige folk, der lever i Peru, og som i dag de samme repræsenterer ca. 80% af Perus befolkning. Vi er ikke minoritet. I dag taler jeg på vegne af Perus solidaritetsgruppen, som er en initiativ, der bliver dannet i forbindelse med urolighederne i Peru. Vi herboerne peruaner kan ikke stå stille og se, hvordan vores folk bliver slået ihjel på gaderne, varetægtsfængslet eller stemplet som terrorister, bare fordi det går ud og demonstrerer. Og dermed bliver det forfulgt, anholdt, og nogle af dem, mange faktisk, er ikke kommet hjem endnu. Det vi ser i Peru, som Lotte godt sagde, er en tilbagevending til 90'erne, da Peru lavede under Fujimoris diktatur. Vi er rystet og føler os helt knust, når vi ser Perus skrøbelige demokrati opløse sig helt, og at den nuværende regering omdanner sig til en civil-militær diktatur-regime. For et par dage siden blev jeg ringet op af en journalist fra Danmarks Radio. Det gerne vil forstå, hvad det foregår i Peru lige nu. Jeg stillede op til et interview, der skulle bruges i et podcast om Peru, men efterfølgende valgte journalisten ikke at bruge det. Han stillede mig dog tre spørgsmål, som jeg synes, det er vigtigt at svare på, så I får dem her. Han vil gerne vide, hvad det var sket den 7. december, da Pedro Castillo blev afsat som præsident. Hvorfor bliver peruaner ved med at demonstrere, hvis det kan koste dem livet?
Han ville også gerne vide, hvad vi som gruppe af peruanere her i Danmark ville opnå ved at demonstrere i dag. Det første spørgsmål svarede jeg, at præsidenten Castillo var udsat for en stor pres, da han havde lige fået at vide, at parlamentet havde nu fået samlet de 97 stemmer, det krævede at få ham afsat som præsident. Og måske det gjorde det, at han besluttede sig for at opløse parlamentet, danne en overgangsregering og indkalde til nyvalg og valg til den grundlovgivende forsamling. Vi ved også, at i de 17 måneder Castillo sat som præsident, fik han ikke lov til at regere. Parlamentet indkaldte uge efter uge Castillo og hans ministre en af gangen til afhøring og en afstemning om mistillidsvotum. Under hele sin periode blev Castillo talt ned og chikaneret af parlamentsmedlemmer og presset på grund af hans oprindelse. Pedro Castillo er en skolelærer, falanger, fagforeningsmand og indianer af oprindelse. Og blev valgt med over 8 millioner stemmer. Han repræsenterer dermed den største del af Perus befolkning. Castillo er den første præsident, der har åbnet døre for at mødes med de forskellige græsrodsorganisationer og prøvet at forbedre det fattige livsvilkår gennem forskellige lovforslag. Men gang på gang blev disse lovforslag stemt ned af parlamentet. Castillo har Castillo havde blandt andet et forslag om en skattereform, der ville regulere skat, således at dem, der tjener mest, skulle også bidrage til samfundet med en højere skat, ligesom vi kender her i Danmark. Castillo var også i dialog med en landsdækkende kvindeorganisation, der samler omkring 160.000 af kvindelige bønder, håndværkere, oprindelige folk og lønmodtagere, og var i gang med at skaffe penge i deres projekter, det vil fremme kvindernes økonomiske frihed. Derfor fortæller forkvinder og grundlæger organisationen Lourdes Wanga, som lige nu er på turné i Europa og har mødtes med parlamentarikere fra Europas parlamentet. Hun fortæller også, at Castillo var lydhører overfor den rapport, der han fik om katastrofale konsekvenser overfor miljøet, naturen og menneskets liv, forårsaget af udviden af råstoffer, så nogle af de miner og olieselskaber, der opererer i Peru, er ansvarlig for. Hvorfor han ønskede at revidere disse projekter, så det ikke skulle fornyes. Så ja, det kan være, at Castillos forsøg om at opløse parlamentet var i strid med grundloven, men det var ikke med henblik på at forblive i magten, ligesom diktator Fujimori gjorde det i sin tid. Castillo ville nemlig danne en overgangsregering og indkalde til nyvalg. Men baggrund på at parlamentet i Peru ikke ønsker nyvalg er, at en række af de kontrakter med multinationale selskaber om udnyttelse af råstoffer i Peru efter 30 år er stået til at fornyes i år 2023. Og når først kontrakterne er indgået, gælder det imellem 25 til 40 år ad gangen og kan ifølge den nuværende grundlov ikke ændres af politiske hold. Det er blandt andet derfor, at peruanerne i dag kræver en ændring af grundloven og igennem en grundlovgivende forsamling, som inkluderer alle stemmer og alle folk i Peru. Så hvorfor bliver vi ved at demonstrere i Peru med livet som indsat? Ja, fordi vi vil forsvare vores land og har en klimavenlig udnyttelse af naturressourcer, det kan garantere en fremtid til vores børn og til vores børnebørn. Vi vil gendanne vores demokrati og gøre opgør med Fujimoris grundlov, således at Peru bliver dannet til inkluderende og reelt demokrati, hvor de grundlæggende rettigheder og adgang til sundhed og uddannelse bliver garanteret for alle, og hvor landets naturressourcer udnyttes til gavn for hele samfundet og ikke kun eliten. Når en minoritet i Peru forsøger at nyde alt, hvad verden byder på, som om det fattige ikke eksisterer, ja, for får det så på et tidspunkt sine konsekvenser. Og det er det, vi ser lige nu.
med folken i Peru og oprindelige folk i Peru, vores folk, har følt sig ignoreret. Deres rettigheder har ikke eksisteret i over 500 år. Først blev det undertrykt af det spanske koloni, magt, og nu af en elite, som identificerer sig med Spanien og europæerne frem for færøerne. Demonstranter i Peru er hovedsageligt oprindelige folk og indbyggere i landsbyer i Andesbjergene, fattige fra storbyer eller fra Amazonas, der i århundreder har været usynligt marginaliseret og har haft udskud eller ignoreret deres borgerrettigheder. Det demonstrerer ikke alene for at få Pedro Castillo tilbage som præsident, men for at blive set og hørt i det hele taget som en del af Perus samfund. Og hvad vil vi som gruppe af peruaner herboende i Danmark være demonstrere her for Folketinget i dag? Vi vil gerne orientere de danske politikere og offentligheden om, hvad det reelt foregår i Peru, for det gør det danske presser desværre ikke. Kære danske politikere, I kan være med til at stoppe massakret på befolkningen i Peru. I kan være med til